Halløj, det er mig igen fra den anden side. Halløj. Nej, jeg vil udtrykke en gang. Halløj til alle, velkommen tilbage til mig efter så lang tid. Og nu har I mig i det nye perspektiv her inden for den egentlige server. Og det var Skype blevet der. Ja, jeg er blevet inviteret herind af Palle på sin Drakenkraft server. Og ja, en jeg recorder, så betyder man lige, at jeg vil lige gerne fange en zombie dernede, så lige skrue lidt ned, fordi den er faktisk rimelig høj. Og ja, jeg tænkte, det her sted her, det er sgu ikke særlig stort, så i stedet for at vise jer alt det, som jeg har lavet, hvorfor ikke vise jer alt det, som alle de andre har lavet? Det er da faktisk det eneste, som jeg faktisk har fået lavet, så jeg tænker bare, vi hopper direkte til det. Okay, vores første kig er på vores nabo heroppe, Flemming, som jeg bor lige heroppe, og jeg bor faktisk lige dernede. Eller det er mit midlertidige hjem, mit lille minihytte, som jeg faktisk har fælles for vores lille fremtidige byer. Men ja, jeg tænker, vi lige hopper herind. Det er det ens hus, og så videre. Hun arbejder rimelig hårdt på det, så er det godt ud. Hun bad mig om at hente noget brun farve, det er senere hen. Jeg havde tænkt mig at gøre den Palle, men han blev deprimeret, fordi han døde. Så ja, bare en monster jeg lige der. Og jeg tænker bare, vi hopper direkte videre til det næste hus, det så lige er. Og jeg tænker, jeg lige skal også gå quizet der, fordi det er en lige vildt sjov ting, som jeg har lavet, da jeg kommer ind som det, der gjorde Palle halv med at det er stien hen til Palles hus. Jeg tænkte, at jeg gerne ville lave stien hen til ham, men jeg var for dårlig til sådan at fjerne alle træerne. Det var min plan i starten, men så var jeg på en lidt hurtigere idé, som jeg godt kan ud. Og da det er nat, så kommer der faktisk en rimelig sjov bug her. Der er lys over det hele, når det er nat. Sådan, der er stadig lys efter, at det er ild, som jeg satte her. Synes jeg lige er lidt sjovt, og jeg lige gerne gad dele med jer. Nå, vi ses her med det næste uge. Og så har vi her faktisk allerede det her, det er Palles lille samfund. Uden særlig meget samfund over det, men jeg ved sgu det ikke nok alligevel. Men vi kan bare lige have sådan her. Og som I kan se, så har han sit Wizard Tower lige der. Og sit hus der. Og så har han sin Hvor er den henne? Han har en heste der. Ja, det er heste. Så har han sin heste der. Så har han sin ko-maskine derhen. Det kunne jeg godt lige få for. White Sheeps, lidt rækken. Ja. Nu spørger man bare, hvor i helvede min her sager er lige der. Jeg må tænde name-tagten. Men ja, vi kan selvfølgelig godt lige tage lige i hurtigt kigge ind. Det gør vel ikke så meget. Der. Det er Palle Storage Room. Og heroppe er Palles lille spisestue, I guess. Og han sover den. Yes. Og hvis I gerne vil se resten af bygningen, så må I se på hans kanal, fordi sådan fungerer jeg bare. Jeg vil ikke have, at I kun skal kigge på mig. Kig på de andre også. Og jeg kan ikke love, at jeg linker til dem, fordi jeg, som I ved, er dog. Gå ind og kig på min liste i startsiden. Der er alle personerne liggende. Men jeg tænker, vi går videre til de næste nu. Okay, så er vi her ved KC's base, hvor vi også kan se en lille fin stald her. Med ægulorsning og alt det lort der. Og en smark og en sår. Og derinde, det må I selv finde ud af. Vi arbejder egentlig godt sammen om at komme hen over det her vand her. Altså, hvad kan jeg sige? Det er teamwork for the win. Der har været noget af en svømmetur, du har været på for at komme over. Ja, det er jeg har svømmet langt med min hest, jeg gør det næsten. Jeg skal også sige, især med, fordi du har haft en hest med. Der er ikke bygget særlig meget på det endnu. Men ja, kom indenfor. Jeg går indenfor. Jeg har et lille enchantment table. Ja, det var mere end mig i hvert fald. Ring enchantment table. Jeg har nogle ovne. Jeg har et crafting table her. Og så har jeg herop, der kommer et tårn på huset her, af planen. Og hernede har jeg så min kælder.
Ja, som er langt fra at bygge færdig. Og det er som dit storage room, kan det skæmme. Det er det. Og herover har jeg Sally Sands hoved. Og nu vil jeg også have dit. Jeg hedder dig. Og Conte. Det der, det var... Ja. Ja. Det er mig, du ikke kan stole på. Jeg var på vej over til ham, det ved jeg ikke rigtig, om jeg tager nu. Nej, det tror jeg heller ikke, du skal. Ja. Og så er vi henne ved Sally's base her, hvor der hænger hovedet over det hele. Død. Okay, den kan så slå mig. Det er ikke ideelt. Nej. Der er en trader på vej. Jeg gør ikke noget. Prøv at kalde mig traitor, det var dig, der backstabbede mig. Jeg backstabber alle. Jeg kan ikke vise Kronks hus, så jeg bare vise jer Kronk. Det er det Kronk. To sek, jeg skal lige mit rigtige hus. Jeg er ikke i den forkerte lever endnu. Ja, jeg skal lige mit rigtige hus. Endnu. Ja. Okay, okay, vis mig rundt. Okay. Ja, så som I kan se her, det herovre, det er mine Halloween-dekorationer. Jeg er tidlig i gang med Halloween. Det her, det er min lille gang, og så har jeg nogle vinduer ud, og jeg har en masse huder af dark, og en kylling, og et køkken. Kylling er en kigger ind, what the fuck? Jeg ved ikke, hvorfor den der kylling er der, men den er der. Ja, okay. So fluffy. Så har jeg en anden gang, og så er der op til Nemo her. Det er min hestefisk. Nå, det er Nemo. Ja. Yeah. Her er der mit kistrum, som jeg var i gang med at lave orden i, indtil du kom. Så jeg venter lige lidt med det. Derovre der er mit fremtidige toilet. Det er jeg slet ikke begyndt på endnu. Ja, okay. Minecraft lagget lidt. Her, der ser du det mest spændende. Det er en trappe. Og dem har vi ikke set. Der er Flemmings hoved igen ved siden af min seng. Der er ingen koordinater på folk her, hvor der står mor overfor. Det kunne jeg aldrig finde på. Og der er et skilt, hvor der står æseljagt. Jeg kan rigtig godt lide æsler, og det er sådan cirka mit hus indtil videre. Der er et vindue mere, og der er nogle flere kyllinger. Ja, ja. Ser rimelig godt ud. Mange tak, jeg har været herinde i snart en uge. Ja, jeg kan ikke huske, at jeg har været herinde. Nej, min kiste, hvor den er, Sally? Kisten? Du ved, den kiste med din ting? Lige der. Har du slået ham ihjel? Måske ja. Ikke. Fuck it. Der er nogle af tingene, der nok kan glemstone. Kattes. I ham slår jeg vist også ihjel. Jeg slår bare alle ihjel. Okay, jeg er sådan en ond hjælp. Jeg er lige... Au! Traitor! Åh, han er hårde hovedet. Du fik bare palles hovedet. Nej, jeg har ikke palles hovedet. Jeg skal lave pattealter. Pattealter? Ej, hvor godt. Traitor! Damn. Jeg tror bare, jeg holder breathing. Jeg tror bare, jeg går langsomt ud af døren. Altså, jeg vil sige, jeg har formået at fange min baby zombie, der rider på en kylling. Mens de åbenbart render og dræber hinanden. Hallo, undskyld, når den er færdig, han har skjoldet mit hoved. Du har skjoldet mit pallehoved. Eller er det bare en normal en? Hvor er du? Trader. Det er en samtale her, Svante. Okay, det er Dark Space alle sammen. Hvorfor? Det er den sidste base, der er på serveren. Det var en skide dårlig joke. Tror jeg, mener jeg. Ja. Yeah. Altså, jeg har aldrig nogensinde påstået, at jeg havde god humor. Nej, det har du. Jeg har set det samme. Ja, det var så alt for den her episode, jeg sammen husker. Giv et like, hvis I gerne vil se mere på den her Dragon Kraft server herinde. Ja, ja. Det er trollet. Det er alt muligt. Nå. Ja, yeah, well, ja, hun vil give et like, så gerne vil se mere herindefra. Og alt det der dejlige ting der, husk ikke til de andre. I kender nogle af dem. I forvejen vil jeg næsten regne med. Ja, jeg kendte i hvert fald nogle af dem, før jeg kom her. Men ja, like, subscribe, alt det der. Så skal jeg det der, så vi husker den. Og vi ses næste, så ender jeg alle sammen. Vi ses.